kiss for you. Oh, godmorgen, Emil. Emil. Godmorgen. Godmorgen. Hvor er Judex? Det ved jeg ikke. Ej, det er første juledag, jo. Det første juledag i dag. Oj, der er sokker. Emil. Ej. Der er ikke noget, jo. Ej. Julemanden. Mikkel, det er julemanden, det der. Emil. Er du okay, julemand? Emil, jeg har det fint. Emil, det, jamen, jeg har det fint. Emil, ja, det, Emil, det lyder altså som Judex, det der. Nej, julegave. Julegave. Og Emil, jeg ved, du ønsker dig et kæledyr og blæksprutte. Emil. Ej, tusind tak skal du have, julemand. Emil. Ja, det var så lidt. Det var så lidt. Du hørte det selv. Judex. Ja, det er mig. Hej. Godmorgen. Godmorgen med jer, drenge. Glædelig første juledag. Ja, yeah, hvorfor er der ikke noget i vores sokker? Vi... Nå, det ved jeg ikke, men jeg fik dem her. Jeg var sådan... Jeg ved egentlig ikke, hvor jeg har dem fra. Jeg havde dem bare på mig. Det kan være julemanden, han... At de... Det ved jeg ikke, om de sad fast i skorstenen. Jamen, jeg vågnede op med dem. Jeg havde dem bare på mig. Nå, det kan være, at det var dig, der skulle udføre jobbet, så. Jamen, jeg tror... Nej, det kan godt være, men jeg tror, at julemanden har lagt dem i mine lommer. Det er jo vildt beskidt derop, jo. Ja, det var ret beskidt. Så nu tager jeg noget af det her på igen. Så, det ser pænt ud. Men drenge, jeg tænker lidt... Emil, kom her. Du har jo fået en blæksprutte. Ja, jeg har så. Og jeg tænker lidt, at den gave, den må jo næsten have været til dig, den blæksprutte der. Tusind så, tak, julemand. Den skal ned i vandet, skal den ikke? Jo. Sæt den ned i vandet. Men er det ikke noget med, den forsvinder, hvis ikke man har et navn til den? Jo, det er rigtigt. Okay, vent lidt. Har vi ikke sådan et navn? Det ved jeg ikke, om vi har. Har vi ikke et navneskilt? Emil, kan du ikke tjekke ned i kælderen, om vi har sådan noget? Jo. Det ved jeg ikke, om vi har. Mm-hmm. Jeg kan ikke finde noget navneskilt. Har vi det? Kan vi så lige vente med at putte Mester Blackwood derned? Det venter vi med. Det gør vi. Ja. Godt så. Men så ligger vi her. Så ligger vi her midt i kisten. Altså, okay. vi blev sådan lidt vækket af det tumulten, der var oppe på taget. Ja, det må jeg altså undskylde, men jeg vil bare give jer en overraskelse, og nu har jeg brækket benene. Ej. Det har jeg ikke, det var for sjov, men jeg har lidt ondt i fødderne. Okay, men prøv at se, det er jo stadig mørkt udenfor, det er jo ikke... Skal og dreng, jeg har altså taget mit... Jeg har altså taget mit mærkelige tøj af. Hvad? Det? Jeg har taget mit mærkelige tøj af, fordi jeg kan koldt ud med, at jeg har taget en julehat på. Det har jeg også. Ja, det har jeg også. Sådan. Jeg havde sådan en julehatte på, men jeg har bare sådan en juletøj på, fordi jeg er julemand. Au. Men det er jo vigtigt. Men drenge. Ja. Måske, du skal passe på, vi har ikke så mange pile. Giv mig nogle flere gaver. Ej, hold da op. Det gør man ikke, det der. Nej, det gør man ikke, undskyld julemand. Emil, det er altså bare Judex. Men drenge, jeg tænker, når det bliver lidt lysere, ikke også, og vi sådan ligesom kan se noget, så synes jeg faktisk, at vi skal prøve at lege nogle juleleje ude i skoven. Det synes jeg også. Ej, ja, det er godt. Fordi... prøve at lege sådan en gemmeleje måske. Ja, og Judex, det er jo faktisk vigtigt, at selvom vi er fanget her og har været det i rigtig lang tid, så skal vi stadig bevare vores julestemning og sådan noget. Ja, lige præcis. Vi skal stadig have det sjovt, jo. Ja, så... Så det betyder, at vi simpelthen skal lege fangeleje. Nej, jo, fangeleje eller gemmeleje. Ui, nu er døren. Hvad hedder det? Skal vi bare gøre det nu, eller hvad? Ja, okay. Dreng, held for, at jeg løber ind og gemmer mig. Okay. Okay. Og så skal I løbe rundt og lede efter mig. Okay. Mikkel, okay. Kom. Okay. Er I klar på det? Skal vi bare... Ja. Stille jer op bag, om bag træet, og så skal I tælle til, til 10.000. 10, 20, 30, 50, 100 milliarder. Emil, ja. Ja, ikke så højt. Nej, det var for meget. Prøv at gå om og gøre igen. Og så en lille smule langsomt. En lille smule langsommere, ikke? Og så gemmer jeg mig. Er vi klar? Ja, jeg skal nok tælle. Okay. Godt så. I bare, okay, er vi klar? Jeg løber. 3, 2, 1, løb. Okay. 9.999. 10.100. Ej, det var bare 10.000. Vi kommer. Så. Okay, Emil. Emil, du løber den der vej, og jeg... Nej, du løber den der vej, og jeg løber den her vej, okay? Okay. Okay. Jeg tror godt, jeg kan finde ham. Det tror jeg også godt, jeg kan. Oj, der var et hul. Judas, giv lyd.
Okay, du gav sørmelyd. Du gav dig godt nok lyd der, hvad er der? Kom her ned og kig. Hvilken julemand vil have, vi følger efter ham? Der er ikke julemand, kig. Ej, et godt hjemmested du havde der. Ej. Kan I se, hvad der står der? Ja. Ja, et ettal. Ja, der står et, det er fordi jeg er den bedste dreng. Det er fordi jeg er hurtigst og sejst og flottest. Emil, jeg tror, at det her det er en grav til os alle tre. Og jeg tror, at ettal det betyder, at du er den første, der skal... Hvad skal han? Han skal dø. Ej, en god julejoke, I fyder af der. Det må jeg virkelig sige. Ej, har I virkelig forberedt det her til mig? Tusind tak skal I have, drenge. Emil, hold op derfra. Dreng, det her det er rigtig blod, det er rigtig blod. Op. Ej, lad være med at slå, lad være. Løb. Men, fundet. Hvad kan det betyde? Fundet. Ja. Nå, ja. Jeg har altså ikke lyst til at lege gemme lege mere. Emil, du behøver ikke at gemme dig der, vi kan godt se dig. Er du også bange nu, Emil? Nej. Overhovedet ikke. Okay, nå, men jeg tror, der skulle være noget hernede ved supply-kisten. Du fordi... fangede lige en sild der, du gjorde. Oj! Jeg fangede en torsk. Se bag dig. Gutter, prøv at se, hvad vi har fået. Det passer da perfekt. Så. Noget du ikke har fundet? Nej. Emil, du er altså bare for en stor kagespiser, du er. Der er ikke mere kage. Nej, men jeg... Oj! Der er en hund, der suger mig. Ej, det er altså ikke godt det der. Nå, jeg fik sådan en bog her. En helt anden bog, end hvad vi har fået før. Hvad er det for en? Prøv at se. Åh. En knockback 2. Det er for at have den på mit svær. En Harry Potter bog. Nej, ikke ja. Helt. Nå, okay. Det kan det vi godt. Det ringes herre. Ja. Nej. Joho. Nå, men Durex. Ja. Durex, hvad hedder det? Du fortalte, eller du sagde deroppe, der ved soveværelset, at du fik nogle gaver af julemanden. Hvad blev der af dem? Dem har jeg jo givet til jer. Hvad? Ej, så har du bare taget det hele, Emil. Nej. Har du to, Emil? Jeg har 0. Jeg har kun halvanden. Emil, han har så meget to, den lille snydepels. Emil? Hvor blev han af? Tak. Jeg troede lige, han var løbet ud igen. Hvad? Drenge? Hvor er du? Hvad er det her? Man kan lege med den, man kan. Det ved jeg. Emil, jeg tror ikke, det er en, man skal lege med, det der. Nej, det er det nok ikke. Det kan være, at den lukker porten. Okay, hvis jeg nu træder herude, ikke? Ja. Så prøv at trykke. Ja, det skete ikke noget. Au. Nej, vi skal altså ikke lege herude, drenge. Ej, Emil! Lad nu være. Emil, det er alle pinene. Hvad? Ej, nu ligner I små pindsvin, I gør. Hvor har jeg? Prøv lige at se, Judix hånd, han ligner sådan rigtig jo. Du har faktisk, du har to pile i den samme hånd. Prøv at slå med den. Jo, jeg kaster håndtegn. Oh, yeah. Har jeg ikke ind i rumpen? Jo, det har du. Der, man kan kun se den, når du løber. Ah. Den sidder faktisk i din hånd. Den sidder i din hånd. Ej, hvor har jeg en, drenge? Ej. Du har en i armen. Det er altså ikke godt, det der. Ej, vi skal altså ikke bruge alle vores pile. Oj, nu bliver det nat. Ja. Yeah. Så skal vi ind og sove. Så skal vi vågne op i morgen til anden juledag, hva'? Ja, det skal vi. Og så, hey, drenge. Så skal vi holde jul i morgen. Det var i går. Nå ja. Men... Så, ja. Hva? Men kan vi ikke? Det er fordi, vi har jo ikke rigtig noget at gøre det. Nej, det er rigtigt nok. Nej. Emil, far ud. Kom ind. Nej, alle sammen, ud. Emil. Wow. Det var sjovt, det var. Hvad skulle det der? Det var da ikke sjovt overhovedet. Det var ret sejt faktisk. Det var mega sejt. Det var der. Nej, Emil. I behøver ikke at være bekymrede. Vi ses, drenge. Judex? Jeg er bekymret. Jeg er rigtig bekymret. Hvad gør vi lige det?
Hvad? Ja, det vi gør. Nu skal du se. Kom. Ja. Ja, ja, ja. Har du mere træ? Jeg har ikke mere træ. Mm-hmm. Oj, der er noget her. Er der noget i kisterne her? Der er så. Bare... Jeg har en idé. Okay, hvad er det? Vi skal ud efter ham. Men altså, det, han bliver bare ved. Men ej. Altså, det er jo lidt... Mikkel? Ja? Hvad nu, at hvis det der, vi fandt, det er ens betydende med, at det er nat, det sker? At han så, er den første, du ved, that's... Så skal vi skal skynde os ud efter ham, nu! Fordi ja, ellers så dør han. Hug! Jeg hugger! Jeg er i gang. Emil, er du der? Emil! Emil! Det er Judex, han er lige her. Judex? Ja, jeg ved det godt, men jeg skal... der kommer en med her. Der kommer en med. Gør du det? Lad nu være, Emil. Og jeg så, der var en, der løb den her vej. Ja, lige, han er lige derovre. Altså, Emil er her. Nå, ja, okay. Bare kom, gutter. Ind igen. Jeg har et liv. Har du hvad et nu, liv? Hvis... Nej, nej. Jeg redder dit liv. Emil, væk. Emil, jeg dør nu. Jeg dør nu, Emil. Jeg dør nu. Hvad, Mikkel? Jeg har... Jeg gør brug af julemandens gave. Emil, væk. Emil. De kommer ind i vores... Drenge, kan I høre mig? Ja, men de kommer ind i vores... Drenge. Ja. Okay, jeg tænker lidt, fordi nu er vi jo alligevel herude. Så må ikke, at vi kunne finde den sidste ting til kortet. Og så finde den sidste ting, og så kan vi komme ud herfra for en gang for sådan en gang for alle. Jo, og gutter, spis julemands gave. Ja, ikke nu. Okay, det er jorden. Har vi heller ikke gjort endnu, vel, Mikkel? Nej. Jeg har også en potion. Har I... Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor vi er. Vi bliver nødt til at komme tilbage lige hurtigt. Har I mad til mig? Men det er rigtig godt, vi har de her pickaxes, sådan så vi kan gå. Jamen, nu... Nu kommer de ud igennem. Ja, nu skal de på din akten, så. Okay, drenge, er det bare mig, der har... Emil, er det bare mig, der har lagt mærke til, at vi sidste gang også havde lidt svært ved at sådan finde ud af, hvor vi skulle gå ud hen og sådan noget? Ja, Emil, gå nu væk. Emil, jeg er bare en drillenis. Jeg tror, ja, hvis du bliver ved sådan der, så kan du få lov til at sove udenfor. Ja. Der er en kage til dig. Hvad? Jamen, jeg er ikke sulten. Har du haft kage? Hele tiden. Okay. Ja, uff, vil du have noget kage? Det er lettere, hvad hvis var han bare... Hvad var det, du skulle sige? Sit. Hvad skulle du til at sige, Mikkel? Bare at det ligner lidt, at der er noget... Det er sådan... Det passer ikke rigtig sammen, synes jeg. Hvad laver du, Emil? Hvad? Hva? Hvad? Nu passer det der sammen. What? Ej, det skulle bare drejes. Det skulle bare drejes? God, ja. Kan vi så bare... Ej, og man kan jo bare gøre det over det hele. Ej. Er du... Emil. Sådan der. Og så piller så vi. Så passer det. Så piller vi ikke mere ved det. Nej, så piller vi ikke mere ved det. Nej, super. Nu skal vi simpelthen... Ej, Emil. Ej. Så hvis vi skal herover, ikke? Så skal vi forbi farmen. Og jeg har det her farm. Kort her, der skal laves. Vi skal forbi farmen. Nej, vi skal over til... Er det ikke farmen? Nej, jeg tror ikke, det er farmen. Er det ikke sugarcane farmen? Du kan se i forhold til skorsten. Jo, det er lige herovre. Over ved... Det er faktisk... Det drenge! Se! Nej! Julemanden har været her! Nej! Er der nogen gaver? Er det herovre til mig? Det er dit... Du skulle ikke gå op den lige nu. Nej, hallo! Undskyld. Nej, det var ikke... Det var et uheld. Men... Det er til Judex fra Emil. Drenge, vi skal... Kan vi ikke sove eller sådan et eller andet? Nej, det bliver snart morgen, men... Okay. Ej, okay. Det er et flot juletræ. Det her, det er til dig, Mikkel fra Emil. Det er... hvad synes du om det? Jeg kom til at kigge i... Altså, jeg har altså også åbnet min, så det er fint nok. Her er der ikke noget i. Kedeligt. Du drukner af mig selv. Ej. Op. Det kan vi ikke have. Ikke her. I har begge to kigget i min gave. Ej, i min prøv her. Sådan er det jo. Har I nogen til er mig? Er det overhovedet? Har I nogen gave til mig?
Ja, ja, men vi kunne bare ikke give dig den før i morgen. Nej, vi har fundet på en fælles gave, ikke også? Ja, men vi vil ikke give den endnu. Det er sådan lidt en overraskelse. Det er en overraskelse. Ja, det er præcis. Ja, det er sådan en, der bliver givet på dagen. Men du må godt lige sådan få en forgave, i og med at vi også kommer til at åbne dine gaver. Så du kan få den der. Ja, og så, er der også noget andet, som er en lille forsmag på det. Da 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 da. Og så får du ikke mere. Jeg ved ikke. Det lavede han. En sang, tror jeg. Nej. Da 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 da. Og så får du ikke mere. Nej. Nej. Så er det slut for den gulerod. Ja. Hvad? Ja. Men dreng, hvad er klokken? Det ved jeg ikke. Det er det i morgen. Hey, men... dreng, hvis julemanden har været her, så op i julesokken. Ja. Det er også juledag i dag. Okay. Hey, drengen, jeg har prøvet en juletrøje. Nu kan jeg til. Nej. Oj, vi har fået en jule. Den er meget pæd. Hvad? Vi har åbnet dørene så. Vi har fået en julesweater. Ja. Ej. Og jeg har fået en kage. Mia kage. Jeg har også fået to kager. Men drengen, vi skal skynde os ud. Kom. Jeg har både et navn til Blæksprutten. Hvad? Nej, har du det? What? Jamen... Hvad har du kaldt den? Jeg har... Det er julemanden, der har givet et navn. Hvad? Laura? Er det en pige? Men... Det tror jeg. Okay. Så svømmer den jo rundt helt der, helt fredeligt og glad. Okay, drenge, vi skal skynde os ud. Vi skal den her vej. Vi skal... Ja, vi skal... Okay, hvilken vej skal vi løbe? Hvis vi nu løber... Giv os et æble her. Ja, jeg har det også. Ja, det har jeg også. Jeg har super. Det. Hvor er det henne? Der var det. Jeg har to nu. Hvad? Ja, det er fordi, jeg ikke spiste den før. Der. Okay, hvis vi nu løber... Skal jeg prøve at lave et kort lige her? Ja, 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 ja. Wow. Må jeg se det? Wow. Må jeg se det? Oh. Jeg vil gerne se det. Er det ikke flot? Okay, Mikkel, du viser vej nu. Jeg plejer altid at gøre det, og der går det altid galt. Det... Den der vej. Det... Hov. Au. Det er altså meget sværere, end man lige tror, det her. Ja, lige præcis, ikke? Fordi man kan ikke ligesom kende forskel på, om det er nede eller oppe. Au. Pas lige på med... Ej, Mikkel, tror du ikke, jeg skal tage over igen, måske? Jeg er rigtig god til det. Jeg er professionel sporfinder. Ja, så du viser vej. Vi skal bare over til det hvide sted, der er her. Vi har været... Okay, viser vej. Okay, det går hurtigt for sig, det der. Forkert vej, Emil. Vi skal altså jeg skynde ved, os. Hvor det er, drenge. Gør du det? Okay, godt nok. Ja, jeg ved godt, hvor det er. Det tror altså, jeg ikke. Det er faktisk ikke så nemt, som man lige går og tror, det er. Nej, det er rigtigt. Men vi følger bare efter Emil. Det føles som om, det er den rigtige... Jeg tror, vi skal den her vej. Altså, gutter. Jeg skal lige hurtigt. Sådan der. Jeg kommer nu. Er du med? Yes. Okay, godt. Hvor blev Emil af? Det ved jeg ikke. Ja. Den rigtige vej, Emil? Altså, jeg tror bare... Jeps du! Jeg har altså en stedsans med, at vi skal den her vej. Har du det? Nå, okay, min stedsans. Den stedsans, der var rigtig god, var. Hold lige op. Gutter, må jeg lige sige noget? Ja. Jeg tror, vi er gået rigtig langt ind i den her labyrint nu. Nå, ja, vi kan altid finde tilbage, jo. Men jeg tror bare lidt, at... drenge, hvor blev I af? Det ved jeg ikke. Hvor kom hen til mig nu? Drenge, hvor er I hen? Jeg kan seriøst ikke finde jer. Kan du ikke? Jeg kommer nu, David. Du er der. Oj, der var du. Kan du se mig? Er I noget derhen? Ja. Yep. Bæh! Er der noget? Nej, der er lige værd. Så er der noget her? Det ved jeg ikke, altså. Oj, I har fundet det. Jeg kommer. Ej, Emil tog bare det hele. Det er den sidste. Er det den sidste, dreng. Så må vi se. Så må vi se, hvad der sker. Ja, vi skal over til slutningen. Kan vi nå det? Vi skal skynde os hjem og hente de andre farver. Ja. Vis lige vej tilbage, Emil. Jeg prøver. Jeg prøver mig også lidt frem. Emil, skal jeg ikke gøre det? Eller kan du godt? Jeg kan godt. Emil, der kom vi fra. Emil, ja, det er lidt... Du skal forestille dig... Nej, jeg tabte kortet. Nej. Hvad? Nej. Jeg har ikke kortet mere. Hvor? Der ligger det. Emil, pas på, altså.
Mm. Øj, det er den her vej til. Jeg tror altså, hvis, ja, vi skal den her vej. Jeg kan huske den her. Hvor var den? Den her vej. Jeg kan huske den her. Ja, det kan jeg også godt. Okay, vi er her snart, kan jeg se. Vi skal bare den her vej ned. Den her vej. Okay, hvis det er, jeg finder det, så må I gerne kalde mig for den bedste sporfinder, eller... Nej, det er mig. Og jeg har faret fuldstændig... Mikkel, hvor er du? Nå, du er der. Jeg har faret vildt, drenge. Vi kommer nu. Vi kommer nu, drenge. Eller, vi kommer nu, Mikkel. Hvor blev du egentlig af? Jeg har faret vildt. Nej, jeg har fundet Emil. Det. Emil, vent lidt. Jeg tror, jeg har fundet det. Det må være den her vej, eller sådan noget. Jeg tror, jeg altså, har... Jeg aner ikke, hvor jeg er lige nu. Jeg har altså også faret lidt vildt. Jeg aner heller ikke, hvor jeg er. Jeg kan slet ikke... Nej, det er bare mig. Jeg okay, kan... du har kortet, Mikkel, så du kan godt lige prøve dig lidt frem. Mig og Emil, vi føler sådan, at vi er meget tæt på, faktisk. Meget jeg tæt på hinanden. Lige... Jeg er ikke på den måde tæt på, vel? Nå. Nej. Tror jeg, at I er tæt på? Ja, jeg ved ikke om... Jeg har nu! Døren er lige ja. Nej. Emil, vi bliver nødt til lige hurtigt at... Okay, her, den her vej, Emil. Og så kan jeg jo lige benytte... Pas på! Nej, det er forkert, det er forkert. Nu jeg bliver det daggry. Nu kan jeg lige benytte mig lejligheden til at give jer gaver. Hehehehe. Ja, Mikkel, hvad hvis vi ikke kommer ud? Ja, det må... Jeg kommer, drenge! Hvor nej, er I? Jeg tror, vi er ved at være der. Jeg tror, vi er ved at være der. Gutter, hvor er I henne? Ja, vent lidt, at vi er ved at være her. Nej, jeg er ikke. Hvorfor har vi ikke noget kort? Emil! Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Ønsker jeg mig næste gang. Gud af jas, må jeg lige sige noget? Vi kom ind ad den anden dør. Mikkel, vi er kommet tilbage. Hvad? Hej! Hej Mikkel! jeg blev lige nervøs, fordi jeg kunne slet ikke se jer nogen steder. Hej Laura! Vi kom ind ad den anden dør, det ved jeg ikke lige, hvordan det skete. Hej Laura! Hej Laura! Og så er vi tilbage, Laura! Du ser sød ud, Laura! Ja. Ja, det er en sød blæksprutte. Ja. Det må du være rigtig glad for. Det er jeg også. Jeg er rigtig glad for Laura. Prøv at se, hvor meget den sprætter. Ja. Laura er nemlig min. Og sprutter. Blæksprutter. Blæksprutter. Laura er min. Den blæksprutter. Ja, men nu bliver det nat. Nej, vi skal ind og sammenligne de farver der. Vi skal lige hurtigt se. Og så sætter du kortet op på hylden. Hvilke farver er der? Der er rød, og der er blå, og der er gul. Okay, hvor... Vi mangler nogle farver. Prøv at se. Jeg har lige sat det på. Wow, det kunne være fedt, hvis vi kunne få de to sidste. Det tror jeg bare ikke, vi kan. Vi mangler farver, gør vi? Jo, vi mangler... Vent lidt. Hvor har vi brugt farver hen? Jeg har rød farve på mig. Har du det? Jeg kom til at bruge lidt... Hvor meget har du? Ej, Emil. Nej, jeg har det hele, Jeg skulle lave gulvtæppe her, og så kom jeg til at bruge noget andet. Men jeg har altså det hele. Har du det? Hvor kommer det så fra? Det ved jeg. Du har ikke taget det fra sengene, vel? Ses. Det var derfor jeg sov så hårdt. Hvad har Ile egentlig lavet nissehuer ud af? Det kom bare det ud af det blå luft. Jeg troede lige. Den grønne, den blå, den gule luft. Det kom bare ud af det blå. Ja. Jeg ved ikke om vi tør at gøre det her på juledag, og jeg ved ikke om vi tør eller sådan er det nu er det vel så anden juledag. Det er det ikke? Ja, det er anden juledag. Ja. Men, dreng, jeg ved ikke, om vi tør at gøre det her. Sit! Jeg ved ikke, om vi tør at gøre det, fordi det er jo jul, og der er de der ting, der er ude i skoven, og... Men jeg har virkelig bare... Vi skal bare hygge os, vi skal. I aften er det juleaften. At vi skal ud. Ej, det skal vi ikke. Skal vi ikke? Nej. Nu, ikke i dag. Nu holder vi jul. Og, ja. Og har det sjovt. Ja, det sjovt med Laura. Det kan vente til en hvilken som helst anden dag. Ja, hopper vi hen til træet, eller hvad? Ja, så synes jeg, vi skal danse rundt om træet. Fordi det handler ikke om, at vi skal ud. Julen handler om, at vi skal have det hyggeligt. Og det synes jeg faktisk, vi har herinde. Ja, så derfor, Emil, kan du ikke lade Laura være lige pt? Ja, lad lige Laura være. Okay, jeg vil gerne... Laura er min. Jeg starter her, og så løber vi til højre, okay? Okay, jamen der er vand jo. Må jeg... Jamen... Okay, men så... Vent lidt. Okay, vi starter lige herover, okay? Okay. Jeg vil gerne være forrest. Må jeg starte? Jeg vil bestemme sang. Nå, okay. Jeg vil bestemme sang, okay? Ja. Er I klar? Ja. Sangen, det er... Guldhjul med gulddreng. Okay. Okay. Du løber.
Eller går. Det er jul igen. Det er jul igen. Det er den falder se, på den dig. Falder på Laura. Det er nej, jul på igen. Dig. Det er jul igen. Det er jul igen. Det er jul igen. Ej, hvor er det og Laura, bare. Hun hedder ikke Julie. Det. Hva? Nej, det. Ja. Og det er jul igen. Og Laura kan svømme i bassinet. Det er en sø. Dreng, må jeg bestemme en sang nu? Den er altså lidt. Ja, det må du gerne, det må du gerne, det må okay. Du gerne. Er vi klar? Ja. Hvad er det for en sang? Ja, jeg havde den lige. Ja. Ja. Han havde den lige på tungen, hedder det. Altså, vi bliver nødt til at have en sang med, inden vi går i seng. Ja, kan vi tage en klassiker? Ja, det kan vi sagtens. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Påske. Nu i mit løb. Nu er det jul igen, og nu, og nu er det jul igen, jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt. Nej, det er ikke sandt. For derimellem. Han kommer så ned til kineserne. Hvad, Emil? Er du okay? Jeg kan ikke have den sang der. Hey, Judex, man skal løbe så meget, man skal. Judex, hvor skal jeg til? Nå ja, kom, vi bliver nødt til at give ham. Emil, bliv lige der. Hey, Judex, et danseshow. Ja. Et danseshow, okay? Nej, vi bliver nødt til at give ham noget ordentligt. Vi kan jo ikke bare... Har du guldrødder? Jeg har kun 9. Du har kun 9, okay. Vi kommer lige om 2 sekunder, Emil. Kage. Okay, jamen jeg har også 2 kager, men det er bare måske det. Grønt tøj. Ja, det kunne man godt. Okay, prøv lige at vente. Så laver vi sådan, vi laver en opstilling, okay? Ja, og så danser vi rundt om det, okay? Nej, se her. Der. Og. Okay, og der. Og så sæt din kage lige her. Ja, godt nok. Og så kaster du noget grønt tøj på det. Hvad laver Emil? Det ved jeg ikke. Jeg kan bare høre et eller andet mærkeligt. Hvad sker Emil, der? Emil, hvor er du henne? Emil? Jeg kan høre, der sker et eller andet. Emil, kom lige op, hvis du kan høre os. Vi kan høre dig. Ja. Hvor er han? Ja. Emil! Han graver under os. Jeg kan høre ham. Emil, vi har en gave til dig. Grav op af. Du bliver nødt til at grave ned. Grav ned. Nej, op. Jamen, du bliver nødt til... Jeg ved ikke, hvor han er. Bare grav ned et eller andet sted. Vi bliver nødt til det. Ej. Der. Nej, en fin gave, I har til mig. Judex, du kan bare komme op igen. Okay, jeg kommer nu. Ej. Der. Det er jul, og vi er glade, og vi hygger, og vi kan lide kage, og det kan du også. Og Emil ligner en nisse, og han er flink, og han har dårlig ånd. Og det er vores gave til dig! Ja, tillykke! Eller ikke tillykke, men god jul, og godt tur og nytår. Sådan noget. Har jeg dårlig ånd? Ja. Nej, det har du ikke. Men spis noget kage. Ja. Sagde du lige... Nej, jeg sagde... Ja. Nej, jeg sagde, kage. Ah. Men, ja. Så, god vent, jeg skal prøve det løb, sådan så jeg kan spise kage. Ja, god løbetur og sådan noget. Tak, sådan der. Jeg har også en gave til dig, Judex. Har du det? Ja, du har også en gave til mig, ikke? Jo. Ja, er du klar til at få din gave? Jeg er klar. Okay. 3. Vi kaster den på samme tid. Nej, vent, vi kaster den på samme tid, okay? Okay. Er det en god gave, du har? Ja. Okay, vi kaster den på samme tid. 3, 2, 1. Hvad? Ej, det var for sjov. Tak. Hør så lidt. Den er jeg glad for. Så blev vi alle glade. Ja, det gjorde vi da. Og god jul og så videre. Ja. God jul til alle. Ja. Ja, gutter. Alle dem der kan høre os. Jeg tænker lidt sådan, hvordan kommer vi til at kunne holde nytår? Det ved jeg ikke, men jeg vil gerne kravle op på træet. Ja, det vil jeg også gerne, men vi har jo ikke fyrværkeri og sådan noget. Nej, au. Men igen, det er jo sådan set også, det gælder også, eller det går også bare ud på at hygge sig.
Ja, det gør det. Nå, gutter, kan vi ikke hoppe indenfor, og så sætter vi os og slapper af? Jo, det kan vi vel egentlig godt. Ja. Skal vi gøre det? Ja, det tænker jeg. Og... Okay, så sætter vi os indenfor, og så julehygger vi helt ind til påske. Ja, fordi julen, den varer ind til påske. Eller, ja, det... også i, hvad? I sangen i hvert fald. Så... Ja, også i virkeligheden skulle jeg til at sige. Ja. Emil? Hvad? Emil? Åh, oh, Gud. Kan vi ikke bare julehygge? Men... Vi... Men det der ude i skoven... Jeg er bare så bekymret for ham. Åh nej. Bør vi ikke lige løbe dernede? Vi bliver over med skoven og kigge. Ja, vi bliver nødt til lige at tjekke. Vi bliver nødt til lige at tjekke. Åh nej. Ja. Lad os krydse fingre og tær og... alt muligt forskelligt. Okay. Okay. Så det er altså ikke her, hvor han er. Men hvor i alverden er han så? Det ved jeg ikke. Det kunne ikke være ham her, eller hvad? Nej, han har været der i lang tid, har han ikke? Jamen, ham her? Jeg tror også, han har været der i lang tid. Ej, den har ikke særlig stor øjne, så det er ikke ham. Det er rigtig nok. Der løb! Jeg kan se. Det er ham. Det er jul igen, og nu er det jul igen, og julevejen til påske. Emil! Prosit? Hold da op. Prosit. Hvad? Prosit og glædelig påske. Ja. Tak. Gutter, hej Laura. Kan vi ikke hoppe ind nu? Se, jeg bader med Laura. Ej, det ser... Det gør jeg også. Vi bader alle sammen med Laura. Au. Laura er min. Okay. Men Mikkel, vil du med ind og julehygge så? Ja. Så Emil, du gør det. Ja. Bare kom. Ja. Når du har lyst. Ja. Så, okay. Sådan. Nu, drenge, så skal vi rigtig julepåske hygge. Og fordi julen var lige til påske, og hvorfor gør den det, Emil? Fordi at det gør den bare, og det siger julemanden. Vi julehygger nu. Så I skal ikke kigge på mig, jeg ligner ikke en julemand. Au. Okay, vi julehygger, og... Ja. God jul. Mikkel, jeg har faktisk en gave mere til dig. Ja, det var den, det var... Jeg har selv fundet den. Ej, den ligner lidt den, jeg gav til dig. Men det ligner også den, jeg gav til dig. Nå, det var rigtig hyggeligt at holde jul med jer, og nu skal vi rigtig hygge med den her kage her, ikke? Ja. Emil? Øh. Nå, ja, så er det vel bare julehygge uden kage.